Sagde troldefar, sagde troldemor, men den lille oldebolle sagde ikke spor. Sagde troldefar, sagde troldemor, men den lille oldebolle sagde ikke spor. Velkommen i 2. klasse. Jeg vil lige ved at sige 1. klasse, men det er jo 2. klasse. Og vi har lige siden efterårsferien, der har vi arbejdet med trolde. Og vi har læst troldehistorier, vi har skrevet troldehistorier, vi har tegnet trolde, og vi har lavet trolde som dukker. Og så har vi øvet, nej, vi har faktisk ikke øvet, vi har faktisk skrevet et skuespil selv. 3 små skuespil er skrevet. Og nu vil vi gerne vise dem for jer. Og det første hold. Godt, lille er tæppet går. For. Vores skuespil hedder Grøden. Jeg hedder Kai. Jeg hedder Ole. Jeg hedder Buller. Jeg hedder Brav. Farfar, vil du lave noget grød til mig? Ja. Nu skal jeg lave en dejlig grød til Kai. Skal vi hjælpe? Ja. Kom, vi bytter salt og peber om. Her. Tak. Er den færdig? Ja. Tak. Buller og Brave. Hvad er det, der skal? Buller og Brave bytter salt og peber om rundt. Kan man smage? Ja. Far, hvad? Skal du så ikke sige, at jeg skal samle brænde til hele vinteren? Jo. Okay. Buller og Brave. Vi 2 skal samle brænde til hele vinteren. Slut! Brud! Og vi siger tak til skuespil nummer 1. Så kommer der et andet skuespil, og der skal vi altså lige sige, at faktisk så var Christoffer med i det her skuespil, men Christoffer han er syg i dag. Så vi er så heldige, at der er kommet en stand-in her. Og det er bare super flot. Søren. Vi ser skuespil nummer 2, og det hedder Gule! Jeg hedder Lille Kasper. Jeg hedder Lille Luske. Jeg hedder Signe Maria. Jeg hedder Store Kasper. Skal vi ikke starte nu at stjæle? Jo, det kan vi godt. I aften går vi over til de gode trolde og stjæler. Skal vi ikke gå i seng nu? Lad os gøre det. Nu skal vi ud og stjæle. Godt. Achoo! Skovguldet er væk. Ja, det er det. Skovbær er fodspor i jorden. Det må være de unge trolde. Vi kan invitere dem til middag. Og vi kan grave på, om de kan falde i. Jeg går lige ud og inviterer dem. Så graver jeg et hul. I er inviteret til middag. Det lyder godt. Så går jeg hjem. Der må være noget luske. Det tror jeg ikke. Nu går vi over til de gode trolde. Hej. Hej. Ja! Det er luske, den her trolde. Ja, jeg sagde jo det. Skal vi ikke gå over og finde vores guld? Jo. Lad os det. Vi tager et kødben med til hundene. Så vi kan få noget længe. Jeg skal hjem og sove. Ja. Vi skal lægge guld tilbage, inden vi slipper de onde trolde fri. Så nu er guld på plads. Nu skal vi slippe de onde trolde fri. Okay. Er det vores guld? Nej, det er vores. Vi skal. Slut! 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 Slut!
så skal vi se det sidste skuespil. Og det sidste skuespil. Og vi skal lige have ro i baglokalet her. Og vi skal se det sidste skuespil, og det hedder Skovtur. Jeg hedder Finn. Jeg hedder Svend. Jeg hedder Tat. Jeg hedder Morten. Far, vi skal på picnic. Vi skal på picnic. Det skal på picnic. Det skal gå over til picnic. Godt, vi. Jeg elsker lugt af morgenbrød, og godt vi fik stensneglesuppe i går, så her er min regnorm. Værsgo. Og jeg vil også gerne have min ud. Værsgo. Og jeg vil også gerne have min skovsnegle, så værsgo. Det er mit myretis. Værsgo. Og det er mit myretis. Værsgo. Værsgo. Hvor dårligt med det her. Hvor dejligt. Dejligt bræk og kaster. Ja, rigtig dejligt. Kan du ikke lige komme med noget mere? Jo, det smager endnu bedre dejligt. Det smager bare lidt af blå. Ja, det kan vi gøre nogle gange. Skal vi ikke tage hjem og få fyrværkeri af? Jo, det kan vi godt. Du smasker. Nå, det gør alle, tror jeg. Nu skal vi fyre fyrværkeri af. Værsgo. Bum! Au! Au! Bum! Bum! Au! Prop-pistol! Bum! Her er 2 leksehyld. Prop-pistol! Bum! Prop-pistol! Bum! Prop-pistol. Bum! Fyr fyrværkeri! Bum! Det gjorde ondt i næseborene, det der. Skal vi ikke snart spise? Jo, må jeg er færdig med min næse. Skal vi ikke snart sove til middag? Jo, Hvorfor skal I også? fordi... Tino bare stille. Okay. Jeg tager den. Skal vi ikke snart spise aftensmad? Eller hvad? Det er da alt for tidligt. Det er mit stensneglesuppe. Værsgo. Og din her. Og din her. Myretis til jer alle sammen. Dejligt. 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 Ved du hvad? Alt mit mad. Far, jeg har ondt i hovedet af det der fyrværkeri. Ja, jeg har ondt i næseborene. Det her er der også. Jeg har ondt i mine ører. Jeg har ondt i mit top. Jeg slog vist lige for meget. Og gør det ikke også ondt i din lille rumpet? Jo. Nå, skal vi ikke snart sove? Men hvorfor skal jeg Sove egentlig. Det er da alt for tidligt. Ja, det synes jeg også. Men jeg er også ret. Slut. Slut. Hej, hej. Vi skal også lige have passe der. Hej, jeg sidder på stiller. Og 1, 2, 3. Oppe i Norge, der boede sig trolde. Troldefar, troldemor, lille oldebolle. Og I må gerne synge med. Sagde troldefar, sagde troldemor. Men den lille oldebolle sagde ikke spor. Og igen. Sagde troldefar, sagde troldemor. Men den lille oldebolle sagde ikke spor. Gå lige væk. Og så må I gerne få alle med, så vi kan se, hvem der var bag hvilken dukke her. Hvad har I gjort med døren? Den er her. Er det en, der kan åbne den? Den er her. Så går I bare hen og stiller det hen. Nej. Så går I bare hen og stiller. Gå helt til plads. Hej, hej, børn. Hej, hej, børn. Skal vi også kunne træne ham gammel? Jeg er kun 3.